Velkommen til den her video i dag. Så skal vi lave en gennemlejesvideo med en sådan bold. Og det er på Fortnite, det er på Panda Gamings kanal. Så den må I meget gerne gå ind og like og subscribe på. Og min vens kanal hedder Fortnite Gaming. Den må I også gerne gå ind og like og subscribe på. Og vi venter bare på en ser nu. Så vi venter lige. Her kan I lige se det flotte. Den der flotte gaminghul. Her er skærmen. Her det er lyset, her er headsettet. Og her sidder vi. Her kan vi lige spise popcorn. Her er jeg. Her kan I lige se mit knæ. Okay, nu er han færdig. Okay. Men jeg må ikke se dig jo. Så du skal... Okay. Okay. Nu finder vi lige. Hvad laver du? Det er bare fordi, den skal jo finde, så du kan se det selv. Så man kan se det selv. Nej. Her. Kan I se bolden? Jeg kan ikke se den. Min ven han sidder bare lige og spiller Fortnite, mens jeg prøver at lede efter dem sammen med jer. Hvad fanden er det her for en bold? Paw Patrol bold. Ja. Kan I se bolden? Kan I se bolden et sted? I må meget gerne skrive i kommentaren, hvor I tror den er. Eller om jeg sagde den. Fortnite Gaming luk lige hele nu. Sådan der. Sådan der. Okay, men. I kan lige se mig her. Fortnite Gaming. Du må ikke gå ud af den der gamer. Okay, jeg stiller den lige et sted her. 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 Hej. Fortnite Gaming. Jeg siger til mig, at du må komme ud. Skal du også noget game? Fortnite? Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige nu sveder så meget. Det er du kan finde på. Jeg siger bare, jeg kommer ind i game. Okay. Prøv at sige det til dem, der ser med. Fortnite Gaming er kommet ind i et spil lige nu, så jeg hvor fanden er i hulen også? Jo, hvorfor er der så mange bamser her? Det ved jeg ikke. Altså, jeg har gemt den inde i hulen. Shit. Du er god til at gemme ting. Ja, det er. Jeg ved ikke, hvad jeg øver mig på det. Jeg kan bare finde ud af det. Fordi jeg havde en god idé i starten, så skifter jeg idé. Det kan jeg godt sige. Det kan jeg sige, jo. Hvad er det? Det er det eneste, du får af sådan en ledesøg. At jeg har skiftet sådan min idé.
tænkte, det kunne være der, men så fandt jeg bedre gennemstøj der. Okay. Og det er svært. Kan I se den et sted? Ej, 2 sekunder. Jeg flytter lige kameraet. Ja, så kan jeg lige være med til at se det. Så her. 2 sekunder. Her. Så kan man bare lige prøve at finde den sammen med mig. Fortnite Gaming. Har du gemt den nede i min taske? Nej. Der er kæmpe rum i min taske. Hvad er der? Et rum i min taske. Der er 2 rum i min taske. Nå. Jeg gemte den i det andet rum. Nej, det gør du ikke, fordi du ikke ved, hvor det er, hvor det er. Ej, jeg har ikke gemt den i taske. Det er ledetråd. Jeg har ikke gemt den i taske. Jeg lover. Jeg har gemt den i Har taske. du gemt den i nærheden af dig? Siger jeg ikke. Jeg vil sige det. Jo. Men du får 3 ledetråd fra nu af, og jeg bestemmer, hvad det skal være. Ja. Okay. 1 ledetråd. Det er ikke tæt på boldplaceringen. Okay? Ja. Og det her, det er den anden ledetråd. Ja. Måske ligger den lidt tæt på hulen, og måske ligger den tæt på bogreolerne. Og måske ligger den også tæt på noget legetøj. Shit. Og det kan se mig, fordi jeg er nede bag muren. Ja. Og hvis der er noget, der larmer lidt, så er det bare fordi, At det er hans Playstation. ja, jeg spiller på PlayStation. Hvor er den? Ah, Et køl til farmand, du. okay. Sagde du den ikke noget tæt på boldpladsen? Ja. Okay. Hvor er der overhovedet legetøj henne? Det må du finde ud af. Måske ligger den lidt tæt på det. Så det er det godt. Et til køl til farmand. Okay. Jeg siger til jer, når jeg opgiver.
Jeg opgiver. Kig op i min seng i en af kasserne. Okay. Og min seng er i en af de der kasser. Hello bro, det ligger ikke tæt på noget legetøj. Jo, der er legetøj i den der ting. I den der kasse. Okay, men det ligger tæt på boldbassiner. Det synes jeg ikke. Det ligger 1 meter væk fra det. Det kan faktisk godt være rigtigt. Jeg kan se footsteps, som jeg kan med at dræbe. Ej, der er one-shot ham der. Jeg skal bare køre ham ned, fyre ham bare sådan ned. Jeg kan stadig se dig, Mark, når jeg har footsteps på. Fortnite Gaming. Hvad? Er det her den rigtige Harlem? Du må ikke kigge ud. Følger, er det her den rigtige Harlem? Next. Lad os lige se det. Det er den rigtige. Der står bare Harlem bagpå. Jamen det er ikke Harlem. Jeg ved ikke, hvorfor han har brugt hår. I know for. Mega mærkeligt. Det er skide mærkeligt. Er det ikke mærkeligt, at han har brugt hår? Se her. Og der står Harlem nummer 9. Nummer 9 Harlem i hat. Det er heller ikke det rigtige logo. Prøv at se her. Kan I se det? Men hvorfor fanden kan jeg ikke tanke min bil? Kan I se det? Det er ikke den rigtige Harlem. Han har brunt hår jo. Han har heller ikke grønne fodboldstøvler. Er det det rigtige logo? Følger. Vi der var nogen, der følger med. Enig. Det er Ronaldo. Ronaldo. Han har brunt hår. Men hej. Det var det for videoen i dag. Hej hej.